Det, jeg vil prøve at fokusere på, det er det, som jeg mener, I som landmand kan gøre noget ved, for igen at vende den der udbytte stigning, så vi får pilen til at pege en lidt positiv retning. Og det er den her. Sådan, så er vi klar. Og det, jeg vil tage udgangspunkt i, det er den her rapport, som også blev nævnt i går på landsplanlægningsmødet. Og der har man kigget på forskellige årsager til de stagnerende udbytter i vintervede under danske forhold. En rapport, der er blevet til i samarbejde mellem Aarhus Universitet og også på Videnscenter for Landbrug. Og i den her rapport, der nævnes der jo selvfølgelig nogle faktorer, som har haft betydning, som I som landmand ikke kan gøre så meget ved. Det er noget med klimatiske faktorer, der har ændret sig. Og så er det jo det her med kvælstofnormerne, som vi jo kan se har kostet noget, og som måske også har kostet mere, end vi lige regnede med dengang, vi lavede det der. Men det er bare stadigvæk ikke hele forklaringen på den udbyttestagnation. Der er andre ting, der spiller ind også. Og det er så noget af det, jeg har valgt ud og vil prøve at fremdrage nogle eksempler på. Og noget af det, I kan gøre noget ved som landmænd. En af de ting, som er vigtig, og som til stadighed er det, det er det med sortsvalget. Og jeg synes jo egentlig, at mange af I landmænd, I er gode til at tage de nye sorter ind i dyrkning. I er relativt hurtigt til det. Højlydende sorter vinder hurtigt en stor udbredelse. Så der, hvor jeg tror, der er noget at hente, det er på risikospredningen. Den her figur her, den viser et forventet forholdstal for hvedesorterne op ad y-aksen, og på x-aksen har vi risikoen, eller standardafvigelsen. Og jo længere en sort ligger til højre, altså Herford, jo mere svinger den i udbytte mellem lokaliteter og år. Majbos er også lidt derude af, kan man se. Men hvis man nu laver en kombination, og så sår 50% Majbos og 50% Herford, så kan man faktisk få samme udbytte, men med væsentligt svære eller mindre udsving, sådan så man har større sikkerhed for at nå det høje udbytte, også i de år, hvor priserne er høje. Det er jo relativt vigtigt. Og hvorfor er det så sådan? Jamen det er faktisk fordi, at de her sorter her, de svinger ud af takt. Så når Herford har en down-periode, så har Majbos en op og omvendt. Så det bør man da udnytte, det er der lige til at gribe fat i. I får ikke den samme effekt, hvis I kombinerer Majbos og Jensen for eksempel. De ligner simpelthen hinanden for meget, og de falder begge to samtidig i udbytte. Så en kombination af forskellige sorter. Og i stedet for at tage Jensen ind, så kunne man jo så vælge en helt tredje sort, som Cleveland her, som er en tredje sortstype, og som giver mulighed jo også for, at man kan tage en ny sort, som ser spændende ud, og måske få noget af den udbytte fordel, eller det udbytte gevinst, som det forhåbentlig kan give. Og så hvis man så dyrker en tredjedel af hver af dem, så kan man jo så faktisk også samtidig øge risikoen en lille smule yderligere. Så altså ved at sprede sig på flere sorter, så har man en større sandsynlighed for os i de år, hvor priserne er høje, og have et forholdstal over 100. Det der med dosis og timing, det var Martin jo også, eller Carl Martin også inde på, det er også vigtigt. Jeg tror, at timingen er det vigtigste. Vi har haft fokus på det med nettoudbytte, det er jo rigtigt nok, det er jo kroner og øre på bundlinjen, der tæller, men det har faktisk også kostet noget, jo. Når vi snakker bruttoudbytte, altså kerneudbytte på landsplan. Og i rapporten om de stagnerende udbytter, der estimerer man det til et tab på en 4-5 hektokilo per hektar. Og det er der noget, der er værd at tage med, så det er faktisk noget af forklaringen på, at vi ikke er helt deroppe i udbytte, hvor vi gerne ville være. Men det er jo bundlinjen, som sagt, der tæller. Pesticidafgifterne, de har også noget af skylden. De er på 33%, og de er jo med til at sænke optimum, når vi snakker dosis. Det er med til at dermed også at sænke overlæggeren lidt, når vi snakker udbytte, og når vi sammenligner med de nabolande, vi har omkring os. Så det er også noget af forklaringen. Men det ændrer jo ikke ved, at det med kornpriserne spiller selvfølgelig ind, ligesom sorterne og sorternes modtagelighedsprofil, og det skal jo justere efter, når priser ændres. Og det her det er vores normale anbefalinger til en dosis, afhængig af kornprisen. Og som vi kan se lige nu, hvor vi ligger der, på en god kornpris, jamen, så er det jo noget i retning af en 3/4 normal dosis. Når man så spørger sig selv, jamen, hvis nu vi skal helt op i over 200 kroner, som vi har været i kort perioder her hen over jul, skal vi så helt op i en helt normal dosis?
Og der er det mit bud, at det tror jeg ikke på, vi skal. Der tror jeg hellere, at vi skal splitte behandlingen i flere, sådan så vi opnår en større sikkerhed for, at timingen også er rigtig. Så der vil jeg hellere ud i nogle flere sprøjtninger. Timing er nemlig afgørende. Og det her det er et eksempel på, hvor meget det kan betyde. Det er et plukket eksempel. Vi er i et forsøg på Ultang. Det er Herford. Det er septorieangreb. Det er en modtagelig sort. Og her kan man jo se det med, at jeg skal lige forklare, at vi har merudbyttet op af y-aksen. Og så har vi jo stadierne, altså behandlingstidspunkterne og dosis i parentes ud af x-aksen. Og vi kan se, at det med at starte i stadie 31, det har i den her situation været for tidligt. Hvis man venter til stadie 39, så kommer man for sent. Men det har været spot on at køre der i 33-37. I eksemplet her, der er det givet 15 hexokilo netto sammenlignet med de andre strategier. Dosis er den samme. Men som sagt, så er det her et plukket eksempel. Og det er noget af det, vi kunne kalde worst case, ligesom vi også ser det, for eksempel når vi snakker gulerost i tritikale en gang imellem. Men det ændrer ikke ved, at I også under normale forhold kan hente noget ved den her timing. Så det er i hvert fald noget, som jeg også mener, at I som landmænd bør fokusere yderligere på. Sædskiftet var en dyd. Karl Martin var inde på det. Det vi bare kan se, det er, at andelen af hvede, den er stigende. I perioden her fra midten af 80'erne og frem til midten af 0'erne, der er det jo sådan, at vi efterhånden dyrker 50% hvede, som har forfrugt vintervede. Og det er det der med, at hveden kommer mere og mere ud på nogle lettere jorder også, hvor den ikke er så højt i den. I det der udredningsarbejde, som blev lavet i forår tilbage, der vurderede man, at det kostede 2,4 hektokilo per hektar som gennemsnit på landsplan. Og der er selvfølgelig nogle af de bedrifter, som nogle af jer har, hvor det koster væsentligt mere end de 2,4 hektokilo. Udviklingen her, den er også fortsat, og i nogle af de seneste år, der har andelen af hvede med forfrugt hvede været over 60%. Så vi kan nok også godt regne med, at det gennemsnitlige tab er en smule højere end det her. Derfor er der jo alt mulig grund til, at I også sådan til stadighed og en gang imellem, helst hvert år, kigger på, hvad det er for et sædskifte, der er det optimale under de forhold, som jeg nu dyrker under. Og det er da rigtigt jo, at er man svineproducent for eksempel, og har et mål om at maksimere sit udbytte af foderenheder i marken, så er der jo lerjordslokaliteter, hvor en høj andel af hvede er den mest rentable. Sådan er det. Men der er helt sikkert også flere, som burde kigge i en lidt anden retning. Når vi kommer ud på den lidt lettere jord, så har vi lavet fire års landforsøg nu, som viser faktisk helt ned til enkelt forsøg, alle forsøg, at når vi er på de lettere jord, så er hybridbrugen altså yderst konkurrencedygtig. Også når vi korrigerer for den lidt ringere fodringsmæssige kvalitet. Så det er noget, som nogle af jer bør kigge lidt mere på. Og så er der det med sædskiftet og vækstlafgrøderne. For er man kornsælgende landmænd, som har en overskudsproduktion af korn, som man sælger fra bedriften, jamen så er der jo lige pludselig en masse andre alternativer i spil også. Og der har jeg bare lige taget et eksempel med, hvor vi har økonomien i forskellige vækstlafgrøder. Vi har kroner per hektar op ad y-aksen, og så har vi tre afgrøder vintervede efter korn. Vi har vinterraps, og så har vi rejgræs. Og det jeg regner med, det er nogle prognosepriser, sådan som det man kan kalde kvalificeret gæt. Det er det måske ikke engang for 2013. 150 kroner for mølle ved 315 for raps. Og så rejgræs, det skal koste 10 kilo. Og de udbytter, som jo betyder meget, når man laver sådan noget her, som jeg har regnet med, det er 80 hektokilo i hveden, det er 40 hektokilo, når vi snakker rapsen, og så er det 1100 kilo per hektar i frøgræsset. Og som vi kan se her, målt på dækningsbidrag 2, så er der jo altså alternativer, som er yderst attraktive. Der er en 600-800 kroner per hektar at hente frem for på en JB6 jord her også, og dyrke hvede efter hvede. Så det jeg vil opfordre til, det er at I prøver at bruge nogle af de værktøjer der findes. Der er værktøjer der kan hjælpe jer på Landbrugsinfo, der er også andre værktøjer,
hvor man kan regne på økonomien i forskellige sædskifter. Men det bliver ikke bedre end de data, I putter ind, så registrerede udbytter helst på markniveau, det er nummer et. Der får I det bedste sammenligningsgrundlag, og dermed også de bedste muligheder for at forudsige noget på jeres egen bedrift. Så det vil jeg opfordre til, at I gør noget mere ud af. Så er det med jordpakning. Der har været en hel session omkring det. Og der er en ny forsøg, der viser, at sådan en side om side, eller dæk ved dæk pakning, hvor man simpelthen trykker hele parcellen, det koster 10 hektokilo før etablering af Vorbyg. Og så kan man lave sådan en lille regneeksempel, at hvis nu man så nedfælder gylde med en 8 meter bred nedfælder, og man har en dækbredde på 1,6 meter samlet, så svarer det jo til 2 hektokilo per hektar. Og det er jo noget, der er til at arbejde videre med, og som I som landmand bør forholde jer til. I skal jo blandt andet, synes jeg, gøre en dyd ud af at planlægge kørslen i marken. Det var det, vi kunne se, at Karl Martin gjorde en dyd ud af, når han regnede doseringer i gylle, sådan så at skaderne minimeres og kørslen minimeres mest muligt. Og så er der noget, der er lige til at gribe fat i, det er det med at sænke dæktrykket. Det minimerer pakningen af overjorden, som er det, man faktisk i forsøgene her vurderer, det, der er mest betydende i forhold til det udbyttetab, der så er målt. Noget andet, det er det med håndværket, det er management, det er hele etableringssiden, som jeg også mener er noget af det vigtigste. Der har vi nye forsøg, der viser forskellige sådybder i Vorbyg. Vi har kørt med den normale anbefalede sådybde, 4 cm, og så en øverlig, og så en, der er lidt for dyb. Og som I kan se her, så har det kostet godt og vel 4 hektokilo gennemsnitligt, og så 2-3 cm for dybt. Det har også kostet lidt at så øverligt, og det kan formentlig koste mere end de små 2 hektokilo, der er målt her i de her sidste 2 års forsøg, hvis vi kommer til et meget tørt forår og så for øverligt. Så kan man sige, jeg sår i 4 cm. Men der er en farmtest fra 2010, hvor man har været ude ved nogle også dygtige landmænd og har lavet et tjek på det her. Rammer de i virkeligheden de sådybder, som de tilstræber? Og det viser faktisk, at der er rigtig stor variation mellem de sådybder, I rammer i praksis. Både inden for marken, men også mellem marker, når man skifter mellem forskellige jordtyper og sådan. Så jeg mener faktisk, at der er noget at komme efter her også i praksis. Det der med den dårlige etablering, som jo er et kardinalpunkt, det kan man jo gøre noget ved. Man kan blandt andet jo vælge det rigtige jordbearbejdningssystem som udgangspunkt, men man kan også gøre noget ved de her problemområder i marken. For eksempel harve ekstra gang. Man kan øge udsædsmængden på bakketoppe, hvor man har problemer med fremspiringen. Man kan trumle, hvis man har fået lavet lidt for knoldet såbed, for at få en bedre kontakt mellem kernerne og en fugtig jord. Så der er nogle ting, man kan sætte ind med. Men først og fremmest så gælder det om at få tilpasset jordbearbejdningssystemet til den jordtype og den bedrift, man har. Og så smerter det mig at se, at Karl Martin han ikke placerer gødning, fordi det er jo 2-3 hektokilo lige ned i foret. Det ved vi jo fra adskillige forsøg. Men noget, I også skal huske på, det er jo det med at sætte fokus på såsædskvaliteten. Der er jo forsøg, som viser både i vintersæde og i vorsæde, at det kan koste 5 hektokilo eller mere, hvis man sår noget småkernet skravl sammenlignet med store vitale kerner. Så det er i hvert fald noget, som jeg også vil anbefale, hvad enten I bruger hjemmeavlet eller certificeret såsæde, at I har fokus på, at det er høj kvalitet, den såsæde, I køber og sår. Til sidst så er der lige det der med rettidigheden, og udover det med timing af svampesprøjtning, som var et eksempel, så er det med såtiden jo også et eksempel, som jo i hvert fald i nogle år kan betyde rigtig meget. Det her, det er de seneste års forsøg med såtider i vintervede. Og som vi kan se, så har det jo kostet noget at udskyde såtidspunktet til ind i oktober. Det har kostet ca. 4 hektokilo netto. Og derfor kan I lige så godt komme i gang med at så det hvede der, når vi kommer i starten af september. De her forsøg bekræfter jo de forsøg, der var lavet i 90'erne. De så fuldstændig lige sådan ud. Så det er bare med at komme i gang, sådan, så man ikke skal køre så den sidste halvdel inden i oktober, fordi det koster altså. Yes. Og det var så faktisk
Det var så faktisk det, som jeg havde valgt ud som noget af det, som jeg synes er allermest vigtigst, og som er lige til at gribe fat i. Og derfor mener jeg, hvis man lige skal opsummere det, at til den kommende vækstsæson, så skal I sætte fokus på det med rettidigheden. Vi så eksemplet der med såtid, og havde vi været i en situation, hvor vi havde haft problemer med en hård vinter, det var der ikke i nogen af de forsøg, på trods af de år, vi har været igennem, jamen så kan det med såtid, forkert valg af såtid, jo koste meget mere end de 4 hektokilo. Og vi så det også med timing i svampesprøjtning, for eksempel når vi snakker gulerod i triticale. Sædskifte og afgrøde valg, en gammel dyd, som jeg mener, I alle sammen kan have gavn af, i hvert fald, og kigge på med jævn mellemrum. Er det nu helt optimalt, som vi tilrettelægger det på min bedrift? Etableringen, håndværket, det er også super vigtigt, og det er nok der, hvor jeg tror, at mange af jer vil kunne hente allermest. Der er plads til forbedring, når man kører rundt i landskabet. Det med risikospredning i sortsvalget vil I også kunne hente en hel del på i jeres udbytte stabilitet. Og så det med jordpakning og afgrødeskade. Vi kan ikke nå hele vejen. Det er ikke til at undgå jo. Vi skal jo i marken også med maskinerne, men man kan gøre en hel del ved relativt simple tiltag, også på den enkelte bedrift. Og så er der det med dosen, som selvfølgelig betyder noget, men jeg har valgt at liste den her nederst, fordi at jeg mener faktisk ikke, den betyder så meget som de ovenstående. Fordi hvis I ellers har et udgangspunkt, som er en anbefalet dosis, så betyder det sgu ikke så meget, om I kører 0,6 eller 0,7. Det betyder mere, at I får den sprøjtning timet rigtigt. Og derfor har jeg også valgt at sige, at samlet set, så tror jeg, mange af jer vil kunne hente 2-3 hektokilo eller mere på jeres bedrift. Og så det der med held og rettighed og sådan noget, det hænger jo lidt sammen, siger man. Men der skal man jo huske, at held, det finder man jo kun der, hvor at forberedelserne møder mulighederne. Så hvis ikke man er forberedt på at sprøjte den dag, hvor der er værd til det, så er man heller ikke heldig. Tak.